Her er biltesteren, som er taget til verdenspremiere på den helt nye Skoda Enyaq. Enyaq er som så mange andre elbiler en crossover, som får en rækkevidde på op til 510 km på en opladning. Og se så lige fronten her med det her crystal face, som formentlig ikke er standard, men det ser drøn godt ud med det her krystallys på fronten af Skoda Enyaq, som et eller andet sted får BMW til at se billig ud på fronten. Nå, Enyaq bliver bygget på VW-koncernens MEB-platform, som bliver platformen for en masse elbiler fra Seat, Audi, Volkswagen og Skoda i de kommende år. Skoda Enyaq kommer i tre motorvarianter, 50 EV, som får et batteri på 55 kWh og en elmotor på 146 hestekræfter. Den får en rækkevidde på op til 340 km. 60 EV hedder den mellemste variant. Den får et batteri på 62 kWh og en elmotor på 177 heste. Her er rækkevidden op til 390 km på en enkelt opladning. Og så er der topvarianten 80 EV, som får et batteri på op til 82 kWh og en elmotor på 201 hestekræfter, hvor rækkevidden er 510 km. Der kommer derudover også en Enyaq 80X EV med 261 heste og i bedste Skoda-ånd også en Enyaq RS EV med 301 hestekræfter. Fælles for de to er firehjulstræk og en rækkevidde på op til 460 km. RS bliver jo den stærkeste serieproducerede Skoda nogensinde med en topfart på 180 km i timen. 0-100 klarer den på lidt mere end 6 sekunder, og så må den have 1400 kg på trækkrogen. Enyaqs længde er 464 cm, den er 162 cm høj, mens bredden er 188 cm. Mellem akslerne er der 277 cm. I bagagerummet kan der være 585 liter bagage. Enyaq kan oplades med 2,3 kW AC i en almindelig stikkontakt, men det bliver du nok hurtigt træt af. Heldigvis så kan den lades med 11 kW AC i en ladeboks på 6-8 timer, eller 125 kW DC på en hurtiglader. Her klarer den op til 80% strøm på under 40 minutter. Indvendig er den nye Skoda Enyaq endnu et kæmpe skridt op for Skoda. Den er virkelig lækker i kabinen, der er godt med plads, og så har den masser af fede detaljer. Den nye Skoda Enyaq kommer til Danmark til februar. Startprisen. Der er ikke rigtig nogen, der ved noget om startprisen endnu, fordi regeringen har jo i går meldt ud, at man ikke rigtig vil favorisere elbilerne længere på finansloven. Mon ikke, der kommer en løsning, som nok engang favoriserer elbilerne, det tror jeg. Og så ender startprisen på den her, tror jeg, omkring 350.000.